Jeg kan godt starte. Ja, du kan starte. Jeg hedder Camilla, jeg er 28 år og er ansat som planner her i projektafdelingen. Jeg hedder Lars, jeg er 28 og jeg er projektingeniør her ved Novo Nordisk. Som projektplanlægger der er jeg med til at lægge planen for projektet. Jeg kommer til at stå for en stor del inden for Power BI og Power Apps. Så er vi med i Scrum-møder og projektmøder, og så er vi med til at følge op på projektet hele tiden. Så planen den holder helt til mål. Som projektingeniør der er man ligesom med til at spille sammen med Camilla som projektplaner. Det der med, min opgave er så bare ligesom at få udført alle de opgaver i planlægning. Det er lige fra start at sætte alle kravene til vores maskiner og produktion, til at, ligesom at udføre al dokumentation hen ad vejen og være med til at teste udstyret i sidste ende. Jeg synes, det der er rigtig spændende ved at være projektingeniør, det er det der med, at man er med til at sætte kravene og ligesom sætte grundsten for selve produktionen og det udstyr, man skal ind i produktionen. Der er man ligesom med til at fuldstændig bestemme, hvordan skal det her strikke sammen, altså selve produktionen eller det specifikke udstyr. Det synes jeg det er rigtig spændende at være med til at arbejde med. Jeg synes, det er meget spændende som planlægger, altså med at arbejde med forskellige projekter. Det kan være store projekter som f.eks. en ny bygning, eller det kan være som at sætte en væg op. Altså det er meget forskellige projekter med meget forskellige mennesker i projektgrupperne. Efter produktionsteknologien så tog jeg PTI'en for ligesom at kunne bygge lidt mere ovenpå som projektledelse og få lidt mere inden for produktudvikling. Det stemmer også rigtig godt overens med, hvorfor jeg synes, det er spændende. Det er især det der med projektledelse, produktudvikling eller produktionsoptimering. Det er noget af det, jeg fandt nok mest spændende ved PTI'en i forhold til det der med at være med til at kunne udvikle og ligesom kigge på fremtidens muligheder inden for produktion.